Mit navn er Johannes Ravn Jørgensen. Jeg er lektor på Aarhus Universitet, og jeg skal fortælle jer lidt om kilder til plantebaserede proteiner. Og indledningsvis, så skal man jo forstå, at proteiner, en af de vigtigste byggesten i det, det er kvælstof. Kvælstof er faktisk en fundamental del af aminosyrene, og det er en vigtig del af byggeblokkene, som skaber vores eller som laver proteinerne. Al kvælstof, som indgår i os mennesker og dyr, det kommer på et eller andet tidspunkt fra planter. Og det er fordi, at planter og mikroorganismer er de eneste organismer, som faktisk kan omdanne kvælstof fra mineralsform til nogle organiske kvælstofforbindelser, som kan indgå i aminosyrene og dermed i byggeblokkene af os mennesker. Proteiner, de er som sagt meget kompleks struktur, og de indgår i alle essentielle processer i livet. Det er faktisk nogle meget store molekyler, som er meget større end små molekyler, som vi kender som salt og sukker, og de er bygget sammen af nogle lange, lange kæder af aminosyrer, som er fået sammen i peptider. Og det er derfor, vi snakker så meget om proteiner og planter. Det er fordi, de kommer tilbage fra planterne. Går vi ind og kigger på kategorier af planteproteiner, så kan vi dele dem op i nogle grupper. Vi har det, der hedder planter, som er rige i proteiner. Og inden for den gruppe, der har vi, som vi ser øverst på figuren her, der har vi bælgsæd. Det er nogle arter, hvor vi har nogle frø, som har et højt indhold af protein, og det er for eksempel ærter og bønner. Og så har vi en anden gruppe, det er så vores oliefrø, mange af dem har også et højt indhold af protein, men de er primært dyrket for olie. Og så har vi en gruppe, græsmarksbælgplanterne, som bruges som foder til vores husdyr, og der er også et meget højt indhold af protein, og det er for eksempel noget som lucerne og kløver etc. Ikke noget, vi direkte kan fordøje som mennesker. Og så har vi en anden gruppe, og der kommer vi så til at snakke lidt om sojamel. Altså vi ved godt, at vi får en del soja, der kommer fra Sydamerika, og der er sojakagen, det er så et restprodukt, når man presser olie ud af sojabønnen, så får man et biprodukt, som er sojakagene, som er meget højt i proteinindhold. Og så har vi, ud over det, så findes der selvfølgelig også protein i de andre dyrkede afgrøder, for eksempel i vores kornafgrøder, hvede, byg, etc. Hvede, der vil typisk være måske en 12-14% proteinindhold, men der er også protein, men det er en mindre del. Går vi ind og kigger på sådan overordnet for hele EU, hvor kommer alt det protein, som vi har i Europa? Der er sådan en figur her, og der kan vi så se nede i bunden, der kan vi se det gule her, at en stor del af det kommer fra korn, og det er jo selvfølgelig, som jeg sagde før, det er en lille del af det, som er at indholdsmæssigt, som er protein, men der bliver dyrket meget korn, så det udgør en ret stor del. Så er der den grønne, lysegrønne kasse der, og det er alt det, som bliver brugt til foder, også majs til ensilage, og det er en kæmpe stor del. Og det er jo noget, som bliver brugt til foder til vores drøvtyggere. Og så har vi en gruppe her i midten, og der har vi, der kan vi så se øverst op, vi har importeret oliefrø, og så har vi den lille røde streg, det er så vores bælgplanter, der er produceret her i Europa, og så har vi EU oliefrø, det vil sige raps og solsikker for eksempel, og så har vi andre foderafgrøder, som bliver dyrket rent bestand. Kigger man på indholdsstoffet af de her forskellige grupper, hvor stor andel af deres sammensætning består så af protein, der kan man gå ind og se her, der er de her oliefrøer, de her foderkager her vist op for øjen,
Og der kan vi så se, at nogle af de her presseprodukter, for eksempel sojabønnen her, de har over 50% protein. Kigger vi så direkte på oliefrøene, som de er rå, for eksempel raps, som vi dyrker ud, så vil der være omkring 20% protein i det. Og så har vi en gruppe hernede, som hedder pulses, det vil sige vores bælgplanter. Og der har vi så et proteinindhold i lægning omkring en 25-30% afhængig af, om det er ærter, eller det er hestebønne, eller lupin, som kan være endnu højere, som kan op mod en 35-40%. Og så har vi gruppen hernede, som er lucerne og rødkløver og sådan noget, som jo egentlig er til husdyrbrug, som vi ikke kan spise direkte. Og så har vi til sammenligning for neden, hvor meget protein der er i henholdsvis hvede og majs. Hvor en stor andel af EU-landenes areal bliver så egentlig brugt til at dyrke dyrke proteinafgrøder. Og der kan vi så se, at når vi går ind og kigger her i Danmark, så kan vi se, at den primære kilde her til protein for proteinafgrøder i Danmark, det vil være oilseed, altså det vil være raps, hvorimod vi har en lille del, som kan være ærter. Og kigger man længere ned i Europa, vil man kunne se, at græsmarksbælgplanterne udgør en større del, og man vil kunne, hvis man går endnu længere ned i Europa, så vil man kunne se, at der vil også blive dyrket kikærter og soja. På figuren her til venstre, der er så listet de proteinrige planter, som vi dyrker i EU, og hvordan de så bliver anvendt. Og øverst op, der kan vi se kikærter, og vi har linser, som vi ikke dyrker i Danmark, og de bliver primært, eller faktisk kun brugt til fødevarer. Så har vi bønner og andre tørrede bælgplanter. Der er sådan en 50-50 fordeling, og vi har ærter. Der er faktisk den meste, der bliver brugt til foder, og så har vi sojabønner, hvor det mest bliver brugt til foder og broad beans. Hvorimod lupin etc., det er primært til foder. Og hvor en stor del, hvor meget mængdemæssigt her i figuren til højre bliver så brugt til fødevarer i EU, der kan vi se, at det er primært ærter og bønner og linser og sojabønner og kikærter, der bliver brugt, mens lupin er en forsvindende lille mængde i det. Kigger vi nu på, hvor stor er EU's produktion af de her bælgplanter i forhold til verdensproduktionen, kan vi jo se, at produktionen er jo faktisk meget lille i Europa i forhold til verden. Og går man ind og kigger på, hvordan fordeler det så de bælgplanter, der bliver dyrket her, der er det så, at vi har en ret stor andel af ærter og hestebønner, som bliver dyrket i Europa i forhold til verdensmarkedet. Det er jo selvfølgelig noget med at gøre, at vi ligger længere nordpå på kloden. Vender vi os så mod Nordeuropa og Danmark, så vil vi komme ind på at se, hvad er det så for nogle bælgplanter, vi kan dyrke her, som vil være tilpasset her. Og der snæver det sig meget hurtigt ind til at blive nogle meget få arter, som har et stort potentiale. Og det vil være hestebønner, og det vil være ærter, og det vil være lupin, som er de gode alternativer til at dyrke en bælgplante, en proteinafgrøde her i den nordlige del af Europa. Det er nogle arter, som er relativt hurtige i vækst, men som heller ikke er for følsomme over for kulde, og de er langdagstolerante. De kan tåle de her lange sommerdage. Og sammenligner vi så med de nabolandene her, og det er også de lande, som er med i det her SB FOODINNO projekt, så kan vi se, hvor stor er arealet med de forskellige bælgplanter. Og der kan vi se, når vi går ind og kigger i Danmark, så er det primært ærter og hestebønne, der bliver dyrket. Hestebønne er den største art. Kigger vi mod Tyskland, så er den største art efterfølgt af hestebønne, men der har vi også lupin. Tilsvarende i Litauen er hestebønner og ærter de største afgrøder, og kigger man så mod Polen, så er lupin en ganske stor afgrøde.
Kort omkring de lige beskrivelse af, hvordan de ser ud, de her arter. Hestebønne er jo som karakteriseret ved at have nogle meget, meget store frø. Og kigger vi så på ært, så er den karakteriseret ved, at vi dyrker den her i Danmark, og vi primært, når vi dyrker den til modenhed, så er det primært til foderanvendelse. Smalbladet lupin, som vi dyrker her på, er også primært dyrket til foderbrug. Afslutningsvis vil jeg så sige, at alle afgrøder er potentielle proteinkilder. Og det er jo selvfølgelig bare med, hvor nemme og tilgængelige de er at komme til. Kigger vi her på, hvor meget protein, der bliver produceret per hektar i Danmark, så kan vi se, at her med gult markeret, der har vi ærter, lupin og hestebønne, at der kan vi producere omkring fra 800 til 1200 kilo protein per hektar. Hvorimod, hvis man sammenligner med hvede, der har vi næsten de samme proteinudbytter, men det er ved vist være med det en ret lav koncentration af protein. Og hvor vi så egentlig får de største udbytter af protein per hektar, det er så ved lucerne, græskløverblandinger eller dyrkning af rødkløver. Men det er jo noget som en proteinkilde, som vi mennesker ikke umiddelbart kan omsætte. Okay, så vil jeg afslutte her med at indbyde jer til at stille nogle spørgsmål. Bordet er åbent for spørgsmål. Jeg tager imod og prøver at besvare dem efter bedste evne.